Velkommen til en Planet Coaster tutorial. Jeg har spillet en lille smule nu, og jeg har fundet ud af, at en af de ting, som er meget, meget vigtigt i spillet, det er faktisk, at man laver parken pæn. Altså man putter diverse ting i. Det er ikke ligesom i de gamle Rollercoaster Tycoon, hvor man for eksempel, hvis man lavede en western park, så skulle man holde sig til western themes og sådan noget. Der er man heldigvis lidt mere frit stillet her. Hernede der ser vi en lille bygning, jeg har bygget. Og den er... Den ser måske lidt kompliceret. Det er faktisk enormt nemt at bygge det her, men man skal lige sætte sig ind i det. Jeg har selv måttet lige finde nogle tutorials for at finde ud af, hvordan det hele fungerede. Jeg vil vise, hvordan man bygger denne her bygning. Eller vi skal bygge en nogenlunde magen til. Vi prøver at bruge nogle andre materialer, end det jeg lige har gjort her. Nu kan vi se, at den er lukket der. Det er fordi, jeg har sat spillet på pause. Hvis jeg lige åbner her, så kan vi se, at der står også en bag i, og så pauser den igen. Jeg kan vist lige bygge under pause. Så den her har jeg bygget, og nu vil jeg vise dig, hvordan at man bygger den, eller noget tilsvarende. Og først så skal vi ned og have fat i scenery her. Nej, det skal vi ikke. Det her, det er en informationskiosk. Informationskioskerne, de sælger sådan nogle passes til at springe køen over, altså til at komme hurtigere gennem køerne. Så de er meget gode at have. Og den der er bygget til pirattema, men jeg har opdaget, at de også bruger andre til pirattemaer. Og derfor så, se det her, det er nogen, der kommer færdigbygget i spillet, man kan bruge. Men vi kan også lave vores egen, og jeg tager en informationsstand. Når man sætter en sådan en her, bum, så får man, jeg vil anbefale ikke at rotere den, inden du sætter den, fordi det giver lidt bøvl, når du skal montere andre ting. Så får man sådan en herop, Editing Building 4. Jeg ved ikke lige, hvor den får det der nummer fra, at det er nummer 4. Det er sådan lidt tilfældigt, tror jeg, for jeg har i hvert fald ikke bygget 3 andre, jeg har kun bygget 1 mere. Og så, når man har sat informationskiosken, så er der en mere, der trykker lige på Escape, så forsvinder den. Så har vi en bygning her, vi kan begynde at redigere i. Vi kan lige åbne den. Gør lige sådan her. Sådan, så er den åben. Det er så vores informationskiosk. Vi skal nu have bygget noget op omkring den. Denne her er jo lidt kedelig, kan man godt sige. Altså hvis man bare sætter sådan en her, det får man ikke mange point for. Men hvis man dekorerer den, så får man point for hver eneste lille ting, man har puttet på. Og vi skal simpelthen ned og have nogle vægge. Over i custom her. Og så klikker vi på væg. Og så får vi alle de her vægge, som vægmoduler, som der er her. Og jeg tror, vi skal bygge med sådan noget der. Ja, det skal vi. Se, vi bygger den der med til, men vi bruger bare nogle andre vægge. Jeg har brugt nogle trævægge til den der over. Nu vil vi prøve at bygge noget med de her vægge. De her bliver også meget brugt i pirat-themet, har jeg opdaget. Se, det er sådan, at når man bygger en bygning, så har man sådan en grid her på 4x4. Det vil jeg anbefale dig i første omgang at holde dig til. Du kan, hvis du skal ind og bygge lidt mere detaljeret, så kan du sætte højden, kan du faktisk sætte ned til 0. Så den ikke springer i højden. Du kan se her, hvis den springer, så springer den op her i 4 i højden. Hvis jeg klikker på Shift og løfter op, så springer den i 4 i højden. Hvis jeg sætter gridet til for eksempel 2 meter i højden, så springer den kun halvt op. Det kan være nyttefuldt, og det kan også være, hvis man skal placere meget præcis, så kan det være meget nyttefuldt, at man ikke har noget grid overhovedet. Vi beholder os lige på de 4. Det samme med gridet her rundt om, det er 4 og 4. Man kan sætte den til 2 og 2, til 2 eller 4. Hvilket også kan være brugbart, hvis man bare skal flytte den en lille smule. Vi starter med 4 og 4. Se, man kan placere dem på, hvis vi kigger her, vi går lige lidt tættere på, så kan man se her, at man kan placere dem på, nu skal vi lige trække den herover, på indersiden af en firkant, eller på indersiden af en anden firkant, hvilket jeg vil sige ydersiden. For eksempel hvis jeg skal bygge herover, hvis jeg trykker på Z, så vender den 90 grader. Her bygger jeg den så på ydersiden, og herovre inden bygger jeg den på indersiden. Jeg foretrækker at sætte den her på indersiden. Og den kopierer selv, den har selv en ny væg til mig, når jeg er færdig. Og den klikker altså der. Man kan altså trykke Escape, og så slippe fra denne her mur. Og det gør vi lige nu, fordi lige nu skal vi ikke bruge den. Jeg vil gerne have en front til denne her i stedet for. Og de her, de hedder jo Lime Plaster Wall, så hvis nu vi søger her, så kan vi faktisk søge efter, vi kan gå ind her og sige Building Material, og så kan vi sige Lime Plaster, sådan der. Så får vi kun de vægge, som vi bruger nu her. Man kan også søge specifikt her efter en bestemt type. Se, jeg vil jo gerne have en, sådan en der forretningsåbning. Den skal vi lige sætte der. Sådan, ind og rør ikke på den side, fordi hvis jeg sætter det her, så fordelen er, at jeg kan nu begynde at klistre nogle ting ud på muren, fordi de kommer jo til at være der. Sådan der. Så har vi sat den der.
Så lad os se en gang her. Så har jeg sat 2 mure der, en der og en der. Og jeg har sat den rundt om her. Der. Og der. Og vi kan lige gå op i tommen her, så kan vi se, hvor vi er henne. Når jeg trykker på Z, så vender den om. Jeg kan også trykke på Z, og så kan jeg rotere frit, men det kan jeg ikke, når det er sådan nogle her, der klister sig til det her grid. Og man kan se hernede, der kan man se alle de her, der har sådan noget grid bag sig, de klister til grid. Der er også nogle, der har hvid baggrund, det vil vi se lidt senere. De klister sig ikke til gridet, dem kan du altså sætte friligt, eller frit. Vi sætter den der, og vi sætter den der, og vi sætter den der. Og så skal vi lige dreje den igen. Og så sætter vi den der, og så sætter vi den der. Sådan der, så har vi grundstammen. Vi har om bagpå, der har vi jo dobbelt højde, så vi drejer den lige igen. Så holder jeg simpelthen, se nu er den på ydersiden, det skal den ikke, den skal ind på den der. Der, så trykker jeg på Shift, og så løfter jeg bare op i musen. Bum, så kom den der. Og der skal vi simpelthen have 3 mure. Så skal vi ikke bruge den her mur mere. I stedet for, så skal vi faktisk ned og have fat i sådan en her. Den der 2 meter slope, og det skal jeg, fordi at jeg har faktisk 4 meter, jeg har 8 meter hen til, så jeg skal bruge første løft på 2, og derefter løft på 2. Det vil jeg gerne have der. Så først så skal vi lige dreje den, så den vinder rigtigt. Sådan der. Så løfter jeg den ind her, og så løfter jeg den op her. Sådan. Og jeg vil også gerne have den over på den anden side her. Der. Sådan der. Man kan lige gøre sådan her, hvis man vil se, hvad man laver helt præcist. Så skal jeg have den der, men der skal jeg have den lidt højere. Så der skal vi have den derop. Sådan der. Og det samme skal vi herover. Hvorfor har den vendt sig? Jeg er kommet til at trykke Z, kan jeg se. Eller også har den bare... Der er et eller andet galt her. Sådan der. Sådan, så havde vi den rigtig igen. Jeg løfter den op. Og vi kan se, at jeg er lige på ydersiden der, så nu går jeg på indersiden her. Sådan. Godt, og så skal vi have lukket det der hul. Det gør vi simpelthen med en 2 meter høj væg. Sætter den her. Sådan der. Løfter den lige op til. Den er op til. Løfter vi den ind. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi ned. Der. Upsi, jeg skal lige ind præcis og ramme. Der. Sådan der. Så må jeg køre den på ydersiden der. Det gør den da. Nå, men skidt med det. Det skal den nok. Sådan der. Sådan. Så har vi alt det her. Så skal vi lige have noget tag på. Så vi kigger lige på noget, der skal vi lige slå det der filter fra, fordi der skal vi ikke bruge lime structure. Så kigger vi her på, så går vi ind her og kigger på tagdele. Og jeg skal lige se, jeg tror det er den der, den er god til pirate theme. Nej, det er den ikke, det er wooden. Ah, det kan jeg jo se her. Iron roof, det går ikke. Iron roof, det går ikke. Det er de her nede, vi bruger. De hedder ridge tile roof. Kan vi finde det her? Ridge tile. Ridge tile. Sådan der. Så har vi kun det, vi skal bruge. Vi skal have sådan en der, og den vender sørger den rigtige vej. Vi skal lige op i den rigtige højde. Sådan der. Der. Der skal vi have simpelthen der og der. Og så skal vi hen på den næste. Den skal lige op i højden. Sådan der. Sådan der. Så har vi fået lagt tag på. Men taget er jo ikke helt perfekt, som I kan se. Der er lidt her med lidt tagryg og noget. Så vi skal lige have sådan en lille en her. Den der. Roof edge. Og se, der bliver jeg nødt til, for at kunne stille den præcis, der bliver jeg simpelthen nødt til at sige grid. Ikke noget overhovedet grid her i højden. Og vi går så lige ned for at ramme præcist her. Så går jeg hen her. Zoomer lidt tættere på. Ups. Der skal vi hen. Trykker shift. Og så tager jeg den ned. Og så skal jeg på ydersiden herover. Kan I se det? For ellers så overlapper den. Og det kan jeg... Sådan der. Sådan. Og så ned der. Der. Sådan. Og sådan. Og sådan. Så har vi den. Vi skal også lige have en over på bagsiden her. Så der vender vi den lige om. Sådan der. Og så løfter vi den lige... Hov. Jeg skal huske at trykke shift ned. Så løfter vi den lige op til der. Der. Kan jeg se. Der ser den fin ud. Så der sætter jeg den. Hov. Den skulle ikke lige sidde der. Så den sletter vi lige igen. Lige et øjeblik. Sådan der. Vi vælger den lige igen hernede. Sådan der. Vender den rigtigt. Og løfter den op til.
Der vil jeg altså gerne lige have det sådan her, så jeg kan se, hvor højt jeg kommer. Der. Sådan der. Og en. Den vendte sig om. Der. Og en der. Så har jeg fået det. Så skal vi lige have en tagryg på også. Vi har simpelthen en tagryg her. Den skal lige en anelse til højre op. Og igen, jeg har ikke noget højde på griden, fordi jeg skal ramme lige sådan rimelig præcist. Der. Der. Og der. Sådan. Så har vi tagryggen på. Hvad har vi mere? Så har vi en... Så skal vi... Ja, vi skal jo pynte den lidt. Vi har jo sådan en... vi har et informationsskilt. Se, de her skilte her, der kan man få nogle, man kan skrive på. Jeg har skrevet information på dansk jo. Så vi går ind under Scenery. Og så vælger vi... Vi kan simpelthen gå over i filter, og så kan vi sige property, og så kan vi sige edible text, så får vi alt det, som at der kan edible i tekst. Der var ingenting. Det er måske under building, så, eller det er måske under building, så vi skal have fat i den. Sådan der. Det var nej, det er fordi jeg har valgt tag selvfølgelig herover. Det er i scenery. Her har jeg valgt alt. Og så er det selvfølgelig fordi, at jeg også, den husker, muligvis, theme, det er ligegyldigt, property, edible text, der skal altså være nogen. Den siger der ikke er noget, det forstår jeg ikke noget af overhovedet. Men her der har vi i hvert fald signs and advertisement. Reset filters, edible text. Der var de. Vi skal simpelthen, det var under building de var, og så tegnen hernede, edible text. Sådan der, så skal vi finde noget, der er sådan lidt piratagtigt, og det skal ikke være for stort. Så vi går lige herned og ser, jeg har jo brugt sådan en her, herover, og den tror jeg bare, vi bruger igen. Og her, der kan du se, den vil ikke rigtig, jo der vil den godt have fat i bygningen, vi skal lige hen, så man kan se, hvad vi laver her. Så går vi lige lidt ned. Edible text, sådan der, og så zoomer jeg lige lidt ind, fordi jeg vil gerne ramme sådan nogenlunde præcist op i toppen her. Sådan så det ser nogenlunde fornuftigt ud. Hvorfor gør den sådan? Vi skal lige have align to surface, det har vi der. Men se den vipper ud der, det er jo ikke meget for at den gør. Den skal ikke ud og hænge der. Den skal op ad muren, så derfor kan jeg sætte den simpelthen her nu, sådan her. Og så kan jeg trykke på X, så får jeg så nogle fine nogle her pile. Så kan jeg simpelthen rette den lidt opad her. Så bliver den hængende derinde. Sådan der. Så tror jeg vi er der. Yes. Så er vi der. Hov. Vi skal lige trykke escape først. Og så skal vi trykke på den her. Og så skal vi trykke X. Fordi det var jo det nye skilt den begyndte at rette sig på. Sådan der. Vi skal op og have fat i den der pil der vender opad der. Sådan. Og vi hæver den lidt. Sådan. Og så går vi lige ned og kigger her. Ser hvordan ser det ud. Den kan godt komme lidt højere op. Og man kan altid også bare trække den op igennem, hvis man vil, taget, og så sætte den længere ned. Hvad sker der nu? Nå, det er den forkerte, jeg har fat i her. Den der skal jeg have fat i. Sådan der. Se, men jeg kan trække den op simpelthen, så den er op igennem taget, og så kan jeg lige sænke den ned. Sådan der. Ja, det er ikke altid lige nemt. Og så kan jeg skrive en tekst her. Den skal hedde information. Information, sådan der. Så står der information der. Jeg vil gerne have teksten i hvid. Sådan der. Og den der, det er fint nok. Den vil vi også gerne lige have sådan lidt hvid. Sådan der. Og så kan jeg vælge tekstformat her. Der vil jeg gerne have pirat. Sådan. Fordi det er til et pirat-tema det her. Vi laver jo fuldstændig næsten en klon af den derovre. Det var det. Så skal vi til at pynte lidt her. Først så skal vi have nogle forskellige ting til at klatre op og ned af væggene her. Der er noget galt med min mur herover. Kan I se det? Den skal lige redigeres. Det er heldigvis nemt, fordi jeg klikker lige på den er gal med. Og så trækker jeg lige ind her.
Vil den ikke? Der. Nå ja, jeg skal lige klikke her. Move. Sådan der. Sådan skulle den være. Vi kan gå herover på siden og se, at vi ikke gør noget galt. Den der. Move. Sådan der. Den der. Move. Der. Sådan. Den der. Move. Jeg har simpelthen ramt ydersiden her i stedet for indersiden. Og den der. Move. Sådan der. Så er vi inden for rammerne, som vi skal være. Og se, her kan I se, at vi har edit building. Vi kan godt risikere, at den hopper væk, og så skal man sætte noget indenfor. Men det viser jeg om lidt. Nu skal vi have nogle planter her. Og nu resetter jeg lige alle filtre, og så skriver jeg her Ivy. Og vi skal lige over i Scenery nu, fordi nu er det Scenery, og så skriver jeg Ivy. Fordi at der er sådan nogle wall climbers i Ivy, og den står, at vi skal have alt. Sådan der. Og jeg kan godt lide at bruge de her herover. Og så kan I se, den vil ikke rigtig bum bum, så jeg siger Align to Surface. Sådan der. Så aligner den simpelthen op til surface der. Og jeg kan vende og dreje den, hvis jeg vil det. Men nu er det jo sådan nogle, der hænger ned fra. Så vi går lige lidt tættere på her. Så siger vi, den vil vi gerne have. Den skal ikke op igennem taget jo. Så vi skal lige have den sådan ikke går op igennem taget. Sådan der. Og vi vil også gerne have en herover. Sådan der. Og så kan vi gå herover og se, hvad vi ellers har af spændende ting at sige herover. Vi kan jo faktisk dreje den lidt, den derovre, så vi kan... Nej, det vil jeg ikke, så skal jeg gå ud af min bygning. Jeg tror også, jeg har sat sådan nogle her på hernede. Dem kan vi sænke ned under jorden. Sådan der. Og en mere herover. Sådan der. Så er der lidt udsmykning på væggen der kravler op og ned af der. Herover der kan jeg huske, der har jeg brugt de her, men det vil jeg lige gøre lidt senere. Så skal vi også have sådan en front der, og der kan vi sige Shops and Facility Scenery. Vi skal lige finde props her. Og vi skal finde noget til Shops, Signs. Det var ikke der. Det er måske slet ikke herovre. Nej, det er selvfølgelig under building igen. Og den her gang skal vi... Er vi under science? Der er vi ikke. Så tager I det hele. Decorations. Der var den. Den der Pirate Awning hedder den. Den vil jeg gerne have op at hænge her. Og så for at se, hvis jeg tager den lidt ned, så går den faktisk ind bagved muren der. Det kan vi ikke rigtig have. Vi sætter den. Det er min mus, der går ind bag muren simpelthen. Kan I se det? Så vi sætter den først her. Bum. Så trykker vi på X, fordi vi vil gerne have den højere op. Folk skal jo ikke ramme hovederne ind i. Og så hæver vi den. For eksempel dertil. Men lige, jeg skal lige trykke Escape, fordi jeg skal huske, den der, jeg skal redigere. Vi trykker X, og vi siger, hæver den dertil. Sådan der. Og så kan vi lige gå herned og se, om det ser fornuftigt ud. Det ser meget fornuftigt ud, ja. Sådan. Godt. Vi vil også have lidt, vi skal have lidt lys på. Og for at se, hvordan lyset ser ud, så kan vi simpelthen gå ind her. Først så siger vi lige Scenery Theme Pirate. Sådan der. Så får vi nemlig de forskellige ting, der hører med til piratområdet, og det er det, vi bygger lige nu. Og vi skal så kigge lidt på... jeg havde nogle smarte lamper her, som jeg godt kunne lide. Der er de. Netted Glass Float Lantern. Sådan her. De er simpelthen her og Align to Surface. Men se, jeg kan jo ikke se, hvor de lyser op henne. Det kan jeg så gøre ved at gå herned, og så kan jeg sige, at den der skal sættes til 10 PM i stedet for om aftenen. Så kan jeg se, hvor meget de lyser op her. Og de skal hen og lyse lidt op for ham der jo. Så skal vi ikke sætte den... Trykker vi X, og så sætter vi den der. Fordi hvis vi trykker X, så får vi en ny, og så kan vi køre den direkte over, så har vi samme højde herover.
Skal jeg lige se en gang her. Flader lige de der filtre. Sådan for eksempel. Der, sådan. Det synes jeg ser meget fornuftigt ud. Vi skal også have lidt lys på gavlen her. Og der vil jeg gerne have sådan en her på. Fik jeg ikke sat den der? Jo, det gjorde jeg. Sådan. Og den skal sidde nogenlunde. Jeg vil godt have, at den sidder der. Og så kan jeg. Nu skal du bare se. Nu fik jeg jo sådan en. Nu fik jeg ikke rettet den. Så kan jeg gøre sådan her. Og så kan jeg sige... Duplicate an advanced move. Sådan der. Fordi så får jeg en ny lampe fuldstændig magen til. Og nu kan jeg trække den over på den anden side her. Og bibevare højden. Og hvor langt den kommer ind. Så trykker jeg på X for at vende den. Nej, så trykker jeg på Z for at vende den 2 gange. Det kunne jeg så ikke lige nu. Så trykker jeg X igen og X. Se, det var den jo ikke meget for. Så vi sætter den lige der først. Væk med dig. Så tager vi dig. Så vinder vi dig. Først så skal vi op og sige her. Move. Så vinder vi dig. Nå, det vinder den ikke. Jamen, så gør vi da noget andet. Nå, det gør vi ikke. Nu sætter vi den bare her. Sådan. Som I kan se, det er, jeg har kun spillet i nogle få dage, og det kan godt være lidt kompliceret. Så vi sætter den bare her og siger, det er fint. Der. Sådan der. Så vil jeg gerne have sådan et... med lys i her. Det var ikke med lys i. Det var med lys i. Sådan der. Og jeg vil gerne faktisk have det. Vent lidt, så jeg trykker X, og så trykker jeg X igen, og så kan jeg simpelthen dreje det. Sådan der. X igen. Og så kan jeg trække den lidt op af her, og lidt herover af. Sådan der. Så sætter vi den der. Sådan der. Sådan. Så sidder den der. Super. Nu skal jeg se, om jeg kan lave det der trick, som jeg ville lave før. Fordi nu har jeg jo fået en ny her. Trækker lige herover. Men det tror jeg faktisk, jeg kan, hvis jeg trykker X igen. Og så drejer den lige omkring denne her akse her. Sådan der, så burde den hænge præcis det samme sted, når vi kommer så langt. Trykker X igen. Og fører den ind til væggen. Ja, nu attacher den bare ikke. Lige hvor jeg gerne vil have den. Og det er fordi jeg er i precision mode. Så gør vi sådan her i stedet for. Sådan der. Ser det ikke fornuftigt ud? Lad os prøve at se en gang. Og det ligner meget godt, gør det ikke? Nej, den er helt inde og ramme med hovedet derovre, så... Ja, nemt skal det ikke være. Det er en ny, jeg har fået der. Der tager vi den lige op fra toppen af her. Ej, men det er jo helt skævt det der. Så det glemmer vi bare. Vi siger simpelthen bare move. Sådan der. Så sætter vi den op til væggen her. Sådan. Den havde vinklen. Super. Så sætter vi den lige der. Sådan. Super. Sådan. Så har vi, nu kan man se, derovre, der har jeg faktisk lavet modsat. Vi går lige i Ivy igen. Det var scenery. Det var scenery. Ivy. Planter. Det er den der, har jeg brugt. Sådan der. Det skal vi også have på den anden side her.
Så jeg har valgt ikke at pynte bagsiden så meget på den anden her. Vi kan lige gå over og se dagslys nu. Så vælger vi bare AM her, så får vi lige noget dagslys. Så kan man se her, at jeg har valgt ikke at give den lys herom eller noget, men der har jeg til gengæld sat sådan nogle her. Så det kan vi lige gøre igen her. Det er ikke altid lige nemt med det kamera der, synes jeg. Denne her, den kan vi faktisk gøre mindre, så den ikke er i vejen for os så meget. Så tager vi lige sådan en her. Den skal jo... Der cirka. Sådan der. Og vi sætter også noget ned i bunden her. Der. Der. Og så sætter vi lige sådan en i midten her. Så er den også beklædt bagpå. Sådan. Det var det. Så er vi der næsten. Så skal vi have lidt udsmykning hernede. Der er sat sådan en bjælke, fordi det er sådan en træbjælke ting noget. Det synes jeg ikke rigtigt, jeg vil gøre her, men vi kan godt se, hvad der er i... vi kan godt prøve at se, hvad der er. Nu går vi lige over i building, og så prøver vi lige at gå ind her, og så siger vi lige det her igen. Building material, og det var lime plaster, vi brugte. Prøver vi lige at se, om der skulle være noget, vi kan bruge af lime plaster. Det er der ikke. Skal vi så tage noget... skal vi sætte et stykke træ dernede? En planke af en art. Det kan vi jo godt. Vi kan jo godt sætte en lille planke på. Sådan en der, som jeg har brugt over på den anden. Så skal vi lige herover, så skal vi herover, så skal vi herned, og så skal vi lige tilte kameraet igen. Sådan der, så kan vi komme lidt tættere på. Og vi kan godt lige gå lidt opad. Sådan der. Ja, så kan vi sætte den herned. Der. Sådan der. Og det der ivy, det går udenom. Det er jo fantastisk smukt. Sådan der. Hvad har vi mere herover? Så har vi et par flag ude i siden. Vi skal lige have et par flag. Og der går vi bare igen. Vi fjerner den der. Og så går vi i scenery theme. Og så tager vi pirate. Fordi så dukker de der flag nemlig op. Dem har vi lige der. Og igen. Jeg klister den første fast til siden her. Hvor jeg synes det ser nogenlunde fornuftigt ud. Det gør det nok der, synes jeg. Godt. Og så trykker jeg lige X. Og så flytter jeg lige herover til den anden side. Vi skal altså nogenlunde ramme. Sådan der. Jeppe. Og så har jeg pyntet lidt med nogle ting. Som I kan se, de her flag her, kan I se, de har ikke grid. Det er derfor, vi kan flytte dem helt frit. Den der, den har for eksempel et grid. Men vi kan flytte den helt frit. Vi skal også have et anker. Det kan vi også flytte helt frit. Hvor er vores anker hen? Det skal da være under piracy, skal det ikke? Nej, det skulle det så ikke. Så gør vi det bare sådan der. Så får vi det bare det hele. Finder vi da bare lige et anker. Ja, der er altså rigtig mange materialer her. Det kan også være, det er under scenery. Det er selvfølgelig under scenery. More filters. Scenery. Pirate. Selvfølgelig, det er under scenery. Den skal så på alle. Der var vores anker. Sådan der. Og vi kan lige vende det. Så vi synes, det ser rigtigt ud. Det skal stå lidt mere skråt, så jeg holder sæt nede, og så drejer jeg. Så får jeg simpelthen sådan en der, så jeg kan dreje. Sådan der, og så sætter jeg det op ad muren. Se, fordi at vi er inde i bygningen stadigvæk heroppe, kan I se, og her kan I se, så vil den hæfte sig til bygningen. Men den her kan vi faktisk sætte uden for bygningen også. Så skal den vil stadig være en del af bygningen her, fordi den er op. Jeg skal trykke done herop, og så kan jeg klikke mig ud af bygningen. Men vi sætter den sammen med bygningen her. Skal vi ikke lige gå lidt tættere på og se, hvor vi egentlig sætter den? Godt dreje den lidt mere, synes jeg. Sådan der. Og så vil jeg godt have den derud. Sådan. Sådan. Escape. Nu har jeg fået den på. Så vil vi godt have nogle tønder, og der skal vi lige være opmærksom på. Se, det der, det er en bin, så det er en affaldsspand. Det er de her tønder herovre, vi skal have fat i. Og der sætter vi lige et par stykker herude. Var den åben eller hvad? Det var så en åben tønde, det skal vi ikke have. Exploding barrel. Nå, vi skal ikke have sådan nogle
Det skal vi ikke have. Vi skal bare have en almindelig barrel jo. Og det kan vi... Hvis vi starter med at skrive bar for barrel, så skulle den gerne sortere i yes. Nej, det er barrel bin kun. Okay. Hov. Der kom de. Det er exploding. Wooden barrel. Sådan der. Og så sætter vi en der, og vi sætter en der. Vi kan også lægge en ned her, så bliver den lidt anderledes end den anden. Lukker lige det der. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan jeg får dem til at ligge ned. Der ligger den ned. Og så tager vi lige shift og kører lidt op. Hov. Så tager vi deres... Jeg ved ikke hvorfor. Altså, prøv at se. Nu ligger den så ned. Det har jeg ikke lige helt fundet ud af, hvornår den gør det. Men hvis jeg nu trykker X her i hvert fald, så kan jeg i hvert fald få den op. Så den ligger rigtig i den rigtige højde her. Jeg vil gerne have den helt sådan der. Sådan. Og så kan vi jo lige sige, at den skal ikke ligge der. Den skal herud. Og så skal den lidt herind. Ja, hvor skal vi? Skal vi sætte den der? Der. Der sætter vi den. Sådan. Sådan. Og så har jeg... Hvad har vi mere? Hvad har vi mere herovre på den anden? Der har vi har et hjul, der læner sig op ad siden. Har jeg noget over på denne her side egentlig? Nej, det er kun på den ene side. Så når jeg har sat det der sidste hjul på, så har vi det hele på plads, undtagen skorstenen. Og skorstenen er spændende. Hvis nu jeg starter animationen her, så kan I se, der kommer faktisk røg ud af den her skorsten. Det går vi lige ind og kigger på lige om lidt. Nu skal vi lige placere det der hjul der. Så vi siger wheel, W-H-E-E. L kan vi også godt tage med. Og der er ingenting i Pirate Theme, så der tager vi simpelthen Western Theme med. Sådan der. Og Iron Wheel Large C. Nu vil jeg ikke have den attached til nogen objekt her. Fordi den her vil jeg også kunne justere frit, fordi det skal ligesom læne sig op af. Ligesom vi har lavet på den anden her. Så først så går jeg ind her, og så trykker jeg X. Og så trykker jeg X igen. Og så tager jeg den der bue der. Så kan jeg nemlig vippe det op sådan her. Sådan der. Så kan vi lige se her. Så trykker jeg X igen, så får jeg pilen, og så kan jeg nemlig hæve den. Sådan der. Og jeg vil gerne have den helt ned på jorden og stå, så jeg skal meget præcist ned og kigge, hvor jeg er henne. Og der skal jeg lige lidt væk først, fordi så skal jeg ind fra sådan en vinkel her. Det er ikke altid lige nemt. Herud, så jeg kan komme helt ned til jorden. Og så tilter vi igen. Whoopsie, den vej der. Og så zoomer vi helt ind. Det skal man altså lige vende sig til de her kontroller her. Jeg kan også trykke W, så går det lidt hurtigere. Sådan der. Så jeg vil gerne have den helt nede på jorden og ramme. Og jeg kan lige præcis se, hvornår den... Se, der går den under der. Det skal ikke gå under. Måske må den godt lige gå lidt under der. Se, den her, den vil så tage den ind sådan der. Og det er jo ikke så heldigt, at den så synker længere ned. Men det har vi også en løsning på. Nu hæver vi den lige igen. Sådan der. Og jeg vil gerne have den helt derind. Det her, det er altså virkelig finjustering. Og der kan jeg se, at den rammer muren. Jeg skal lige lidt udenfor, fordi jeg skal lige hæve den igen her. Kan I se? Nu rammer den muren der, og nu rammer den der og der. Og så lige en anelse ud måske. Lige en anelse ud. Nå. Der. Er den som skal være der? Ja. Det synes jeg er fint, det der. Sådan. Og escape. Sådan. Så kan vi lige se. Ja, så står det fint og læner sig opad der. Jamen, så er vi færdige. Så kan man jo selv vurdere, om man kan lide træudgaven, eller om man kan lide denne her udgave her. Men nu har vi faktisk placeret, at man kan jo gøre ligesom man vil. Nej, vi er ikke færdige. Vi skulle have lavet den skorsten der. Der vil jeg gerne lige vise jer noget. Prøv at se her. Skal I lige prøve at se her en gang. Ja. Hvordan,
Det er ikke helt nemt det her, synes jeg. Med controlleren, det er altså ikke noget, jeg er skrabt til. Se. Hvis vi kigger på denne her skorsten her, så kan man se her, at der kommer røg ud af hvert enkelt hul. Og det har jeg brugt sådan nogle røgeffekter til at gøre. Fordi man kan også bare sende en, der sender røg direkte op igennem her, men det ser jo lidt dumt ud, så jeg vil have dem til at komme ud af hullerne simpelthen på siderne der. Og først så skal vi have en skorsten. Og der skal vi i building. Og så skal vi i tag af skorstene. Og så vælger vi skorstene. Og der har jeg så valgt den der. Vi kunne jo prøve at tage den der for eksempel. I stedet for til denne her. Og kan I se, det er lidt uheldigt, at den sætter sig fast på skorstenen der. Men det er line to surface. Den skal vi have væk. Så står den lige op nu. Og så kan vi sige, at vi sætter den for eksempel der. Og så kan vi lige trykke på X. Hov, vent lige. Der. Og så trykker vi redigere i stedet for. Move. X. Sådan der. Så skal vi lige herned en gang. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Nå, men den er jo ikke særlig stor, denne her skorsten her. Nej, den gider jeg ikke have. Væk med dig. Vi vil have den der, fordi den er lidt større. Den er lidt nemmere at have manipulere med. Hov, vent lige en gang. Så sætter jeg lige den der. Så går jeg lige herover. Fjerner den der. Bummelum, væk med dig. Markerer den der igen. Siger move. Der. Der måske. Trykker shift ned, så jeg lige kan få den ned under taget. Sådan der. Og siger bum. Så sidder den der. Så skal vi have røg til at komme ud af den her skorsten. Og der skal vi simpelthen ned i scenery. Og special effects. Og så skriver vi smoke. Så har vi forskellige røgdetektorer. Special effects smoke small. Det er den vi bruger. Vi skal ikke have smoke burst. Vi skal have kontinuerlig smøg. Og der kan man så se at den er der. Se, den siger også så fjerner lige den der. Den siger ikke line to surface, men jeg vil gerne have den derind. Den skal gerne være skjult. Så nu sætter jeg den først her udenfor. Så nu siger jeg lige nu sætter jeg faktisk en, og så tager jeg faktisk den kopi, den så laver. Fordi nu har den lavet en kopi. Den vil jeg gerne have nu. Så den trykker jeg X til. Og så skal jeg lige køre den ind, så den er i midten. Det er der. Er den ikke cirka i midten nu? Det kan jeg jo se på røgen. Der. Se, du kan kun se røgen, hvis du ikke har pause. Hvis du pauser, så kan du ikke se, hvor røgen kommer. Så siger jeg X igen. Og så kan jeg se, at jeg skal lige tilte den sådan lige ud for der. I den blå der. Kom så her. Det er den måske. Sådan der. Det var for meget. Giver vi lige lidt den anden vej. Sådan der. Og så tilter vi simpelthen. Så går jeg over her, fordi jeg vil gerne have den til at smide røg ud herover. Så jeg tager den blå her og tilter. Og så kan jeg simpelthen se på den anden streg, hvor langt den kommer med røgen. Og jeg kan også se på røgen selvfølgelig, om den kommer ud. Jeg vil gerne have røgen ud af hullet jo. Sådan. Super. Den køber vi. Nu skulle den gerne have kopieret en. Så nu skulle jeg bare kunne dreje den her. Ja, kan I se, den har kopieret en derinde. Ja, kan lige gå herover og se. Skal jeg have røgen ud af hullet der. Sådan. Trykker klik. Så har den kopieret en mere. Den kan jeg simpelthen dreje nu på. Ja, det er nok smartest at gøre nogenlunde, så den peger lige opad. Sådan der. Fordi så kan jeg dreje den her. Går lige lidt væk. Og så går vi lige lidt ned. Sådan der. Og så drejer jeg den her. Og jeg kan jo se på den blå streg der, om den er nogenlunde. Og jeg kan også se det på røgen.
Så siger jeg, den vil jeg gerne have der. Så klikker jeg denne her op her. Hov! Se, der gjorde jeg noget forkert. Så trykker jeg bare Ctrl Z. Nej, hvad sker der nu? Vi canceler lige den der. Og så fjerner vi lige den der. Og så tjekker vi lige. Okay, vi har kun røg 2 steder nu, så vi skal lige have en mere. Sådan der. Sætter den. Escape, vi vil ikke bruge flere. Vi siger den der. Så siger vi move. Vi siger X. Sådan der. Og så kører vi den ind under her. Sådan der. Så siger vi X igen. Og så skal vi tilte den i denne her retning her. Jeg vil gerne have en blå streg til at pege ud af der. For så kommer røgen også ud af der. Sådan, perfekt. Så siger jeg okay. Og så siger jeg duplicate og advanced mode. Og så siger jeg X. Og den tilter jeg så over til den anden side. Og så siger vi okay. Sådan der. Og escape for at komme ud af det der. Så har vi simpelthen røg ud af alle 4 huller nu. Og det ser meget mere realistisk ud. Så er vores bygning færdig. Det sidste vi skal gøre, det er nu, at vi skal gemme den som en blueprint. Så først så går vi hen til den der bygning. Og den sletter vi lige. Hov. Den lige. Ctrl Z. Det fortrød jeg lige. Jeg siger lige done her. Så tager jeg den der bygning der. Den sletter vi lige. Og så vælger vi den der. Og vi giver den et nyt navn. Pirate Information 2. Fordi at jeg har jo lavet en i forvejen. Så derfor så kommer den simpelthen til at hedde 2. Den her trykker enter. Og det er prisen på de pas, der bliver solgt og så videre. Men det kan man også sætte ind i spillet, så det behøver vi ikke at pille så meget ved nu. Så gør vi sådan her, og så siger vi... Jeg pauser den lige. Select building. Save as blueprint. New blueprint. Og så giver vi den en ny. Vi siger Pirate Information 2 by pil. Sådan der. Og en beskrivelse. Pirate. Se, jeg skriver de her i på engelsk, fordi at jeg uploader dem. Du kan faktisk downloade denne her fra Steam, hvis du vil. Pirate Information Type 2 Add tags. Og det er jo en information. Og vi kan se, hvad er der mere. Det er en building. Det er en other scenery. Nej, ja, det er other scenery, fordi vi kan ikke vælge, desværre, kan vi ikke vælge piracy scenery. Og det er kalder det en other building. Sådan der, det er de tags, vi har sat på. Create blueprint, sådan der. My blueprints, den er der. Og så kan man se, det er toeren. Det er etteren, det er toeren. Så kan jeg sige her, upload to Steam Workshop. New Workshop. Den bliver bare, den får bare lov til at hedde det samme. Og her i description, så skriver jeg lige same as wooden information booth, but den skriver ikke noget.
Same as nej, vi skal have det hele. Same as pirate information booth in wood, but different material. Create workshop item. Sådan der. Uploading to Steam. Og sådan i gang med det. Og det var det. Nu kan man simpelthen i sit spil, hvis du downloader den, så dukker den jo op i dine blueprints. Sådan, nu ligger den derinde på Steam, og du kan abonnere på den, så får du den helt automatisk. Så god nøjelse, du kan selvfølgelig også abonnere på den anden, vi har i 3. Sådan der. Escape ud af det der. Og jeg siger tak for den her gang. Vi vil kigge på flere ting, man kan gøre med tiden i de her tutorials. Smid gerne en kommentar, og abonner dog på min kanal, så du får nyheder hver gang